Yes. Ja, fedt. Ui, god teknik. Klasse, flot. Og se lidt med. Medbold. Fyld. Pres på den der balance. Og fremad, smitter, fremad, smitter. Fedt. Og ja, det er så. Men det er simpelthen for at gøre det tak. Det var jeg faktisk god. Ja, det var godt passet. Det var fedt, ikke? Vi ændrer ikke på armen, skal op, når vi skal ind over. Stadigvæk få afsæt på, max afsæt. Kom, Vigga. Finte. Fedt og op. Ja, fedt. Husk at sætte max af. Pres på balance ud af Selina. Fedt. Fremad, Lina. Fremad, Lina. Fedt. Var det godt.